Det er klart, hvis man får strammet huden op i ansigtet, som man gør ved en ansigtsløftning eller et facelift, så er det jo i princippet noget, der holder hele livet, men virkeligheden er jo, at de aldringsprocesser, der foregår, de bliver jo ved, så vævet det slappes igen. Så det andet spørgsmål, det er, hvornår ser man igen ud, som man gjorde, inden man fik lavet sin ansigtsløftning? Det er jo, at det nok så i virkeligheden holder noget, der ligner omkring en 10 års tid. Så er man nok nogenlunde tilbage til der, hvor man var. Men der er mange individuelle forhold, der gør sig gældende. Elasticiteten i vævet, hvor meget man udsætter sin hud for, om man ryger, hvor meget sol man dyrker. Alle sådan nogle ting spiller ind på holdbarheden af en facelift.